welcome to yet another episode of the Danish Embassy's video Christmas calendar. Today we're going to show you some paper cut art, also called calligraphy. And it's tradition in Denmark to decorate your homes during Christmas time with paper cut art. And you can also decorate the Christmas tree. Because it's the third Sunday in Advent, we have a giveaway for you. And this Sunday you can win some paper cut art from Karen Bidtweile. She's a very gifted Danish paper cut artist. And you can see some of her works in this video. Enjoy! Hej, jeg er Karen Bidtweile, og jeg klipper i papir med denne saks. Der er lidt forskelligt her med stjerne på toppen. Her er der et lille papirklip, som er en fotoramme, og der kan man printe ud billederne af sine skatter, sine barn og barnebarn. Sæt det i ramme og sætter det på træet. Næste år så køber man nye rammer, sætter ind nye billeder. Og på den måde så vil man efterhånden få ikke bare et helt fantastisk juletræ, men også et slægtstræ. Og så har jeg disse tredimensionelle papirklip, som man kan bruge til at dekorere et vakkert julebord, hvor de laver fantastiske yndige skygger ned på dybden. Og det samme her med rensdyr i snefug.